Mapapman er jo en hest med et fantastisk løbshoved, og altid giver sig 100%. Og det er jo det, der er hans bedste egenskaber, det er jo, at han har en rigtig høj tophastighed, og så som sagt, hans vilje, det er jo det, han når længst på. Han er måske ikke verdens største talent, men han er en af de mest hårde heste i hovedet, som jeg har siddet bag i hvert fald. Og det er også derfor, vi lige så har trukket den lidt med at få ham i gang, fordi at han skulle være så tæt på 100%, som han kan, for ikke at gøre unødig skade på sig selv. Jamen, han kom jo til os i januar måned. Havde lidt små problemer, men ikke det helt vilde, men vi begyndte at træne, og hver gang vi ligesom skulle træne lidt op, så kom der lidt problemer. Og det blev vi ligesom udsat for nogle gange, hvor det sidste, så tænkte jeg, nu bliver vi nødt til at finde ud af, hvad hele problemet er. Og han var helt nede og stå i boksro og slet ikke røre sig, så man kan sige, at han har været helt nede fra nul, og så har vi kørt den derfra, og så har det indtil videre gået rimelig efter planen. Jamen, jeg føler, at formen er på vej opad. Han er virkelig kun til at være gået frem med de par løb, han har fået her. Først start gik han jo 11 efter 8-9 måneders pause der, og havde fuld fart over mål, så det var ligesom man gerne ville. Lidt det samme i sidste start, han havde fuld fart over mål og kørte det fornuftigt. Men føler, at den er fin, og den hele tiden bliver bedre med løbene, og det er jo det, man gerne vil have, at han forbedrer sig der. Jeg vil sige, at jeg har haft min tvivl mange gange, om han udkom til start, så der er jo stor cadeau til Julie, som hele tiden har troet på det, fordi jeg har jo haft min tvivl, vil jeg godt indrømme. Men hun har ligesom hele tiden troet på det og sagt, at vi skulle fortsætte, så der er ingen tvivl om, at meget af kreditten, det skal hun altså have for, at vi står, hvor vi gør nu. Jamen på søndag føler jeg, at vi kom med en hest, som har fået to starter, som kun burde være bedre med de løb i kroppen. Sporet er okay på sprint, kan man sige. Konkurrencen er selvfølgelig skærpet, men som sagt føler jeg, at jeg har en hest, som er velforberedt og er der, hvor han skal være. Jamen, vi tager lidt en start ad gangen i år og her hen over vinteren. Så længe banerne er fine, tager ingen skade at komme ud og starte lidt nu, og han ligesom endelig er klar til at starte. Så vi tager lidt en start ad gangen, og der kommer jo lidt fin løb herhjemme også hen over vinteren. Og der er jo altid et fin løb i Sverige også, så planen er, at han skal starte på, så længe vejret er godt. Jamen, han har jo vist, at han kan slå de fleste herhjemme i den danske elite i hvert fald. Så det er jo ligesom der, pengene er, og folk de ligesom følger lidt ekstra med. Det er jo som regel dem, de kender. Så at man kan være med i det løb og have et godt kort der, det er altid vigtigt for stallen.